gerne bevise, at vi kan finde a i en lineær funktion ud fra ligningen a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det her det er målet for, hvad jeg laver i dag. Så først vil jeg starte med at vise, at vi har to punkter, der er på den lineære funktion. Og den første, den hedder y1, x1, y1, og den hedder x2, y2. Så ud fra det, så kan vi så sætte de her to her ind i den ligning, vi bruger normalt, når vi har en lineær funktion. Og den første med x1, y1, godt, jeg lavede lige dem begge to her. Og grunden til, at du kan sætte x1 og y1 ind i den her, det er fordi, at når du har en normal lineær funktion, så det du gør, det er, at du putter en x-værdi ind for at finde y-værdierne. Så den måde, du for eksempel finder y på, det er, at hvis nu vi siger, at x er 2 her, så når vi har a og så 2 plus b, så kan vi så finde ud af, hvad y er. Men her der kender vi begge to, men vi kender ikke b og a. Men her skal vi så finde ud af først, hvad a er. Og det er det samme hernede. Så det vi så gør nu, det er, at vi så putter dem her ind i en ligning. Og det gør vi ved, at man skal gøre det. Hvis man gør noget på den ene side af lighedstegn, så skal man også gøre det på den anden side. Så start lige med at sætte de her to op. Og det er vigtigt, at man putter dem i parenteser. Det vil jeg forklare senere, hvorfor. Det er ekstremt vigtigt, at man putter dem i parentes, fordi at der er nemlig et minus her imellem. Men først vil jeg lige forklare, det jeg har gjort, da jeg har taget det der på den ene side af lighedstegnet, puttet dem i parenteser, og så fordi at man jo heroppe, fordi at man skal minus, man skal trække y1, eller x1 fra x2'eren, så putter man den først, så minus, og så begge to i parentes, og på den anden side har vi så y2 minus y1, fordi vi gør begge dele begge sider ved minus, både på den ene side og på den anden side af lighedstegnet. Godt. Det man så gør nu, det er, at så kan vi så opløse parenteserne, og den første kommer så til ax2 plus b minus ax1 minus b. Og det er derfor, det er vigtigt, det er parentes, fordi der er minus imellem, så skal man nemlig ændre fortegnet her. Lige med y2 minus y1. Godt. Det vi så gør nu, det er, at vi så kan se, hvilke ting, der kan blive opløst, og vi kan se, at vi har et b plus og et b minus, så dem kan vi så fjerne herfra. Og så fordi vi kan se, at a går igen her, på den ene side af lighedstegnet, så kan vi så putte a uden for en parentes. Så vi får a, parentes x2 minus x1, parentes lige med y2 minus y1. Godt. Det vi så kan gøre nu, det er, at for at få isoleret a, så kan vi fjerne det her x2 minus x1, ved at dividere det med sig, dividere, og det skal man så også gøre på den anden side. Så det jeg har gjort nu, det er, at jeg har divideret med x2 minus x1 for at få det fjernet her, med sig selv hernede, og så har jeg gjort det på den anden side, sådan her y2 minus y1, divideret med x2 minus x1. Det betyder så går de her væk, og så får vi lige nøjagtigt her. Svaret a er lige med